Nå, kan vi ikke komme ud og kigge ved vinduet? Ja, lad os se, hvad der sker i dag. Prøv at trække den op, Dan. Ja. Hold op. Det er nyt. Ja. Det er godt nok spændende, det her, Dan, synes jeg. Ja. Det er fantastisk. Ja, det er sgu utroligt. Ja. Prøv lige at se, Dan, den hvide væg der. Ja, den er godt nok hvid. Men det er meget sjovt at se, hvor bullet væggen egentlig er. Ja, den er bullet ligesom en bullet papir. Ja, det er ikke før. Ja. Det er bare lige en papir. Man kan også se forskellen sådan på muren, og så den der dør, eller hvad det er. Ja, det er utroligt glat papiret, den er derovre, på den højre side i forhold til resten. Ja. Og hvem ved, om de sikkert har noget hemmeligt inde bagved? Ja, det har måske været en dør, måske. Ja, det kan det jo godt være. En hemmelig dør. Man bliver jo meget, meget nysgerrig at se, hvad der er inde bagved. Og vi havde en stige, eller... nej. Vi kan ikke engang se, hvor høj muren er. Det kan være, den er 100 km høj. Ja. Så skulle man næsten have en helikopter for at flyve over og se. Ja. Så skal vi gå ud af vinduet, jo. Ja. Det vil ikke være så godt. Det er jo pissekoldt, du ved. Ja. Man kan også bruge fantasien sådan til når man kigger på det. Jeg synes, der er noget, der ligner lidt et smil, sådan et ansigt. Hvis man kigger lidt tæt ved døren eller der. Sådan lidt op ved højre. Sådan en kat-agtig eller sådan noget. Ja, eller sådan et ansigt, der smiler. Hvis man kigger rigtig. Jeg synes, jeg har fundet nogle øjne, og så har jeg fundet sådan en lille mund, som om det er sådan en kat eller sådan noget. Man kan også se, at der er noget, der ligner en bil. Eller... hvor kan du se den? Jeg kan ikke se. Helt nede i bunden. Nå? Der ligner der nogle hjul. Jeg kan også finde måske noget, der godt kunne lide den bil. Jeg ved om måske, der er en madvogn inde bagved. Det kan godt være. Jeg er faktisk ved at blive lidt sulten. Er du sulten? Ja. Nå. Så skal vi tage noget at spise? Vi ser det godt. Ja. Hej. Så må vi kigge tilbage i morgen. Ja. Morgen er der endnu en dag.